Nu skal vi endnu en gang være blandt de sidste af os. How'd you find us? You can't stop this. For jeg har nemlig taget et kig på et af årets allermest ventede spil, og også et af årets allermest kontroversielle spil, nemlig The Last of Us Part 2, som jeg har spillet igennem fra start til slut, og kommer med min anmeldelse lige her. The Last of Us Part 2 er Naughty Dogs længe ventede efterfølger til deres efterhånden klassiske post-apokalyptiske spil fra 2013, The Last of Us. Part 2 sætter dig i rollen som Ellie, der efter begivenhederne i det første spil har slået sig ned i den lille by Jackson i Wyoming sammen med Joel. Der er gået nogle år siden vi sidst så dem, og de forsøger så godt de kan at leve deres liv i fred og fordragelighed og holde byen og dens beboere sikre fra den verdensomspændende svampeinfektion, der forvandler mennesker til blodtørstige monstre. Men desværre så går der ikke længe før fortiden indhenter dem, og Ellie endnu en gang må begive sig ud på en lang og farlig rejse. Denne gang med et noget mere dystert motiv end sidste gang. Et motiv, der kan vise sig at have store konsekvenser for hende og dem, hun holder af. What? Nothing. Good. Can you come help me with the door, please? Historien i The Last of Us Part 2, det er en meget grum og dyster en af slagsen, og det er bestemt ikke et spil, som vil efterlade alle glade og tilfredse. Naughty Dog er med andre ord ikke gået efter at lave en crowdpleaser, men derimod efter at lave en historie, hvor grænserne imellem godt og ondt, imellem rigtigt og forkert, er tynde og flydende. I Last of Us-universet, der findes der hverken helte eller skurke, men blot fejlbarlige mennesker, der alle har deres egne motivationer, og som alle er i stand til at gøre både gode og forfærdelige ting. Og selvom historien på ingen måde vil falde i alle smag, så er det unægteligt et spil, som vil vække et væld af forskellige følelser i dem, der spiller det. Og nok især, hvis de er fans af det første spil. Men en af grundene til, at spillet nok vil påvirke folk så kraftigt, det er, at den i, tør man næsten sige, vanlige Naughty Dog-stil, er virkelig godt fortalt, og den bliver båret af fantastiske skuespilspræstationer. Men når det så er sagt, så er det altså også en meget lang og tung historie, som desværre nok er lidt for lang for de fleste. Selvom det føles helt mærkeligt at sige, efter at have cravet mere The Last of Us i så mange år, så er The Last of Us Part 2 næsten for meget af det gode, og det er desværre tvivlsomt, at alle, der køber spillet, vil spille det igennem. Og det er bestemt noget, man skal tage med i sine overvejelser, da der ikke er nogen multiplayer mode i spillet denne gang. På den tekniske side, der har Naughty Dog endnu engang leveret et mesterværk, og grafikken, animationerne, musikken og den generelle præsentation er som sædvanlig i absolut topklasse, og der er ikke en finger at sætte på noget i den sammenhæng. Selve spillet er endnu engang et third-person action-adventure-spil med puzzles, crafting og lette RPG-elementer blandet ind. Når man bevæger sig rundt i de ekstremt veldesignede baner, så finder man altså forskellige ressourcer, som man kan bruge til at opgradere Ellies evner og våben, eller til at crafte forskellige items, såsom medkits, molotovs eller andre ting, som kan hjælpe dig på din færd. Denne gang er områderne, som man bevæger sig rundt i, dog meget større end sidst, og det er altså en ret stor del af spillet, der bliver brugt på at udforske og indsamle. Heldigvis så er de puzzles, som man støder på fra tid til anden, virkelig godt integreret ind i spiluniverset denne gang. Og ofte så kan du altså finde løsningen på dit problem ved at kigge på f.eks. graffiti på væggene, gamle byskilte eller lignende. Og det er faktisk virkelig en fed måde at lave puzzles på. Det hele passer ligesom sammen og giver mening ud fra universets logik, og det er virkelig et vellykket og tilfredsstillende element i gameplayet. Men selvom puzzles og exploration er super godt skruet sammen, så er det uden tvivl i combat-delen af gameplayet, at The Last of Us Part 2 for alvor skinner. Naughty Dog har taget det i forvejen velfungerende combat-system fra det første spil og skruet op for alle parametre. Områderne er større, antallet af fjender er større, der er flere steder at gemme sig, og så er kampene generelt bare længere og mere intense, og ofte kan man nærmest blive helt udmattet, når en kamp er overstået. Som det også var tilfældet i det første spil, så er man altså ikke noget supermenneske. Og det er derfor en god idé at planlægge dine angreb og tage fjenderne ud en efter en, indtil du pludselig er i en position, hvor du har overhånd.
Men det er lettere sagt end gjort, og fordi at fjendernes AI denne gang er meget mere dynamisk og uforudsigelig, så er der altså aldrig to kampe, der kommer til at ligne hinanden, og man skal konstant have en backup-plan eller være klar til at improvisere og ændre sin tilgang. Naughty Dog har altså skabt en nærmest perfekt post-apokalyptisk action-sandkasse, hvor de vildeste action-øjeblikke altså ikke er skriptet, men derimod opstår naturligt igennem gameplayet og de valg, man træffer undervejs. Og det er altså virkelig imponerende. Der er ingen tvivl om, at alle, der spiller spillet, kommer til at have sine egne unikke historier om episke kampe og vanvittige situationer, som de overlevede lige med nød og næppe. Alt fra måden fjender kalder på hinanden og bruger hinandens navne, til den bitre følelse, når man misser et vigtigt skud og derfor må droppe sit overraskelsesangreb til fordel for en ny strategi. De gør altså, at combat-systemet i The Last of Us Part 2 sætter en ny og meget høj standard i denne genre, der nok ikke bliver overgået lige foreløbig. Ashley, get them! I've got your six! Alt i alt er The Last of Us Part 2 et fantastisk vellykket og kompromilløst post-apokalyptisk action-drama, der virkelig udfordrer sit publikum både i forhold til handling og gameplay. Spillet vil som sagt ikke falde i alle smag, og nogen vil sikkert ikke bryde sig om handlingen og nogle af de ting, som karaktererne i spillet gør. Men det har tydeligvis heller ikke været intentionen, og det virker snarere til at være meningen, at man skal være uenig. Meningen, at man skal være sur. Det er altså et spil, der nærmest er designet til, at man skal hade og elske det på samme tid. Og uanset hvad man mener om det, så må man tage hatten af for Naughty Dogs mod, at de tør udfordre deres publikum på den måde, og ikke går den sikre rute, som så mange andre sikkert ville gøre. Men desværre så trækker de altså historien en lille smule i langdrag denne gang, og tempoet i spillet bliver ofte lidt for langsomt, hvilket er en skam. Men har man tålmodigheden og ser det hele til ende, så venter der altså en virkelig medrivende og nervepirrende rutsjebanetur, der både er ufattelig smuk og ufattelig grim på en og samme tid. Det var så min anmeldelse af The Last of Us Part 2. Det er uden tvivl et spil, som kommer til at dele vandene rimelig heftigt, kan jeg forestille mig. Men uanset hvordan man vender og drejer det, så kommer man altså ikke udenom, at det er ufatteligt godt håndværk, og det er et godt spil, også selvom det måske ikke lige er din kop te. Men er det et spil, som du glæder dig til at spille, eller hvad synes du om det første spil? Skriv det i kommentarerne hernede under, og del og like indslaget, og så ses vi næste gang. Hej hej.